Velkommen til Beer Stories fra Beer Story Brewhouse. Over på den engelske kanal, der kan du se en grain to glass video med en ret god juleøl. Det er en belgisk dubbel, og der ligger en grain to glass video med, hvordan jeg brygger den, opskriften og hele beer story. Så her et eller andet sted, der kan du hoppe derover. Glædelig jul og glædelig bryg derude.